Hvis du vil gå på jagt i Danmark, så skal du bestå et antal prøver. Der er jagttegnsprøven, der er haglskydeprøven. De to prøver tilsammen giver dig ret til at gå på jagt med haglgevær. Hvis du vil gå på jagt med riffel, så skal du også bestå en riffelprøve. Riffelprøven den har været obligatorisk i Danmark siden 1994. Og i dag der vil vi prøve at gennemgå nogle af alle de ting, som riffelprøven den består af. Vi har allieret os med nogle erfarne folk inden for faget, og de vil forsøge at fortælle nogle af alle de ting, som de har oplevet, at folk har problemer med, når de går op til riffelprøve. Riffelprøven består i bund og grund af, at du skal kunne ramme 5 ud af 6 skud på den her bukkeskive. Bukkeskiven den består af en cirkel på 20 cm. De 20 cm de passer med det samme som det vitale område på et stykke råvild. Det vil sige, at hvis man rammer inden for det der, så skal man nok være sikker på, at dyret dør. Riffelprøven i dag den foregår på en åben skydebane, det vil sige en udendørs skydebane, og det gør i øvrigt langt størstedelen af riffelprøvene i Danmark. Så hvis du aldrig har prøvet at skyde på en skydebane som den her, så gør du dig selv en tjeneste ved at komme ud og træne på en udendørs skydebane, inden du går op til riffelprøven. For mange mennesker, der aldrig har skudt på en skydebane, der vil det være et chok, det at ligge 6, 7, 8, 9, 10 mennesker lige ved siden af hinanden og skyde, hvis man aldrig har prøvet at ligge ved siden af andre mennesker, der skyder. Hvis din riffel den er indskudt i en tunnel, altså i et indskydningsrør, eller du har fået den udleveret fra bøssemageren, og han siger, den er nu indskudt, så gør du igen dig selv en god tjeneste ved at gå på en skydebane og afprøve det. Få nu prøvet, om den passer til dig. Få prøvet, om den er indskudt. For det at indskyde i et indskydningsrør er ikke lige så præcis som det at indskyde udendørs. Og i øvrigt så er det ikke alle indskydningsrør, der er 100 meter lange, og dermed er det ikke en præcis indskydning. Hvis du bruger lyddæmper til dagligt, men vælger at gå op til en skydeprøve uden lyddæmper, så skal du altså huske, der er forskel på træfpunktet. Så det jeg prøver at sige med ganske, ganske få ord, det er, gå ud og træn på den måde, som du skal op til riffelprøven. På alle Danmarks Jægerforbunds skydebaner, der står der dygtige riffelinstruktører, som vil hellere end gerne vil undervise dig og komme med rigtig gode tips og råd. Så når du kommer til skydebanen, som i øvrigt er en fantastisk oplevelse at komme ud og prøve, så gå hen og hiv fat i en af de lokale instruktører og sig til dem, at du gerne vil have hjælp, fordi du skal til riffelprøve. Skyhøj til kl. 11. De må gerne komme frem til indskrivningen. Inden du møder op til selve riffelprøven, skal du naturligvis tilmeldes på mitjagttegn.dk. Selve tilmeldingsproceduren har vi beskrevet i en anden film, som du også kan finde her på hjemmesiden. Det første, der skal ske, når det er, at man møder op til prøven, er, at man skal indskrives, og man skal have kontrolleret våben. Goddag. Goddag. Hvad skal du bruge for mig? Jeg skal bruge en våbentilladelse, dit jagttegn og billedlegitimation. Og jagttegn, kørekort og våbentilladelse. Tak skal du have. Vil du vende din riffel, så jeg kan se nummeret? Ja, jo. For pipen står der. På pipen. Og det er ja, tak. Systemet. Ja, tak. Hvis du nu har haft lyddæmper på, ja, så skulle jeg også have set din tilladelse på lyddæmper. Okay. Som den riffelprøvesagkyndige her beskriver, så skal du huske at medbringe alle de relevante våbentilladelser til de våben, som du agter at bruge til prøven. Du skal inden du møder op, kontrollere, at det nummer, der står på våbentilladelsen, og det nummer, der står på våbnet, er de samme. Det er nemlig dit ansvar, at der er overensstemmelse mellem disse to ting. Ja, og vi er klar til næste hold, som består af Christian Westman. Når du er færdig med indskrivningen og kontrollen af dit våben, så bør du gå ud og pakke dit udstyr ud og holde dig klar, indtil dit navn det bliver råbt op. Når du skal op til riffelprøven, skal du være opmærksom på, at det ikke bare er en prøve, der kontrollerer, om hvorvidt du kan finde ud af at ramme. Det er i høj grad også en prøve, der kontrollerer, om du kan finde ud af at håndtere dit våben sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Den nemmeste måde at håndtere en jagtriffel på, det er at have den hængende over skulderen. På den måde peger den altid i en sikker retning, nemlig opad. Ja, og velkommen til riffelprøven. Har I alle sammen jeres hjælpemidler, patroner og høreværn? Ja. Og I har alle sammen pakket ud? Ja. Godt. Har I læst instruktionen? Instruksen for riffelprøven er hængt op ude på skydebanen den dag, du skal op til riffelprøve. Men du har altså også mulighed for at gå ind og læse den på enten Naturstyrelsens hjemmeside eller på Danmarks Jægerforbunds hjemmeside. Godt. Så må I gerne følge med frem til klarlinjen.
Hvis du har læsevanskeligheder, har du ret til at få læst instruksen op på selve dagen på skydebanen. Vi starter lige med banefordelingen. Bane 1, Christian Westman. Når du skal til at skyde på skiven, skal du være opmærksom på, at du skyder på den rigtige skive, altså den skive, som du har fået tildelt. Skiverne, de er altid tydeligt og nummereret. Aulund, Hansen på bane 6. Jeg prøver. Den starter her ved klarlinjeskilt, og den slutter, når I er forbi det igen. Når I kommer frem på skydelinjen, må I sætte jeres 6 patroner i patronholderen, som ser sådan ud. Og resten af patronerne er lidt væk fra jer. Derefter må I indtage og afprøve jeres skydestilling. Der må ikke lades og skydes, før I får besked på det. Hvis I har en klikker, skal I henvende jer til en af kontrollanterne og vente minimum 20 sekunder, før riften åbnes. I bliver på jeres pladser, til I får besked på at forlade den. Er der spørgsmål til det? Hvor mange må man lade op med? Det må du selv om. Det er helt valgfrit, om du lader med én eller dem alle sammen på én gang. Jeg har også. Er der et bestemt tidspunkt, vi skal kigge igennem løbet på? Man skal altid kigge i løbet, når man er oppe på skydelinjen. Er der flere spørgsmål? Ja. Skydetid. De 5 minutter, det er der varsler noget. Ja. I har 5 minutter til at gennemføre skydningen, og når der er 1 minut tilbage, så bliver der sagt til. Er der flere spørgsmål? Så må I gerne gå frem på skydelinjen. Vi sætter lige riffelprøven på pause, og så prøver vi at uddybe nogle af de spørgsmål, vi ofte bliver stillet. Du har 5 minutter til at gennemføre riffelprøven. Erfaringen fortæller os, at folk normalt kun anvender halvdelen af tiden, så du har masser af tid til at afgive dine 6 skud. Et af de ofte stillede spørgsmål, det er, hvornår skal jeg kontrollere mit våben? En god huskeregel, det er, inden du skal til at skyde, skal du sikre, at der ikke sidder fremmedlæber i pipen. Det gør os nemmest ved at kigge ned igennem løbet oppefra. Når du er færdig med at skyde, skal du kontrollere, at der ikke sidder patroner i hverken kammeret eller i magasinet. Under kontrollen af våbnet skal du sikre dig, at kontrollanten, der står bagved dig, har set det. Så gør dig selv og kontrollanten en tjeneste at lige sikre sig, at han kigger over på dig, mens du laver denne kontrol. Når vi taler om låsen eller bundstykket, så er det ved nogle våben nemmere at tage det ud og sætte i igen end ved andre. Men rent sikkerhedsmæssigt er det helt i orden at lade låsen sidde i. Du har 6 patroner til rådighed til hele prøven. Om du vil lade med 1 patron ad gangen, eller du vil lade op med alle 6 patroner på én gang, afhænger helt af, hvad du har lyst til, og hvad dit våben, det vil sige dit magasin, kan indeholde. I må indtage og afprøve skydestillingen. Til riffelprøven er det valgfrit, hvilken skydestilling du vil anvende. Mange oplever dog, når de kommer ud og træner, at den liggende skydestilling ikke er den mest optimale. Og i øvrigt er den liggende skydestilling en af de skydestillinger, man sjældent anvender, når man først kommer på jagt. Når du alligevel er ude på skydebanen for at træne op til prøven, anbefaler vi, at du prøver alle skydestillingerne og finder ud af, hvad for en, der passer dig bedst. Når man skal op til riffelprøve, så må man medbringe jagtrelevante hjælpemidler. Det her må siges at være et eksempel på noget, som vi ikke godkender som et jagtrelevant hjælpemiddel. Eksempler på noget, vi godt kan bruge, det er for eksempel sådan nogle klapstole som dem her, som der er mange, der har med ud på jagt. Den kan man vende om og lægge riflen ovenpå. Man kan vælge at tage en taske med, som for eksempel sådan en her, eller en taske som den her. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad farve tasken har. Der er nogen, der vil sige, at det ikke er jagtrelevant, hvis tasken den er blå. Nu er det sådan, at råvildt de er som sagt farveblinde, så de er rimelig ligeglade med, om din taske den er rød eller orange. Her er et eksempel på en trebenet stol, som man godt må anvende, men jeg ikke vil anbefale. Det er nemlig sådan, at når man vender den her om, så bliver den alt for høj, så man kommer faktisk ikke til at ligge i en særlig god skydestilling.
Herover er et meget, meget lille udsnit af de skydestokke, der findes. Her er det kun fantasien og pengepungen, der sætter grænsen for, hvilken skydestok man vil slæve med ud på skydebanen. Så har vi her eller støtteben, som der er på den her riffel, må man også godt anvende. Men I skal huske, det er ikke hjælpemidlerne, der gør jer til hverken gode jæger eller gode skytter. Det, der gør jer til gode jæger, det er, at I får trænet, inden I går på jagt. Er der skytter, som ikke er klar? Har I alle sammen høreværn på? Der må lades og skydes. Kravene til ammunition, som man aflægger riffelprøve med, er, at de lovligt skal må anvendes til at skyde råvildt. Kravene til råvildt ammunition er 3,2 gram og en anslagsenergi på 800 joule på 100 meter. Der er dog den enkelte forskel, at til riffelprøven må du godt anvende spidsskarp ammunition. Så der skytter ikke er færdige. I går lige klar til eftersyn. Ja tak. Ja tak. I må gerne rejse op. I tager riflerne på skulderen. Så går vi frem og markerer. Når I kommer frem til skiverne, må I ikke komme dem nærmere end 2 meter. Markering. Plan 1. Christian. Du må gerne komme herover, Christian. Du har kun 3 træffere. Hvis ikke du har ramt med minimum 5 ud af de 6 skud, så vil du blive bedt om at skrive under på bagsiden af skiven. Din underskrift på det, hvis du er enig i det. Jo. Hvis du ikke er enig med den riffelprøvesagkyndiges afgørelse, så har du mulighed for at klage til Naturstyrelsen. Der er 6 træffer. Når nu du har bestået riffelprøven, så får du udleveret et prøvebevis. Dette prøvebevis, det gælder som dokumentation for, at du har bestået prøven, og det er gyldigt, indtil du får tilsendt dit næste jagttegn. Skulle du mod al forventning have dumpet denne prøve, så har du mulighed for at tilmelde dig en ny prøve på mit jagttegn, og efterfølgende møde op på en skydebane et hvilket som helst sted i Danmark, hvor der afholdes riffelprøver. Tillykke med det. Jo, tak. Det gælder til, at du får din næste nye jagttegn. Tak. Vi håber, at det du har set har besvaret alle dine spørgsmål omkring riffelprøven. Skulle du have yderligere spørgsmål, kan du rette henvendelse til Naturstyrelsens jagttegnskontor eller Danmarks Jægerforbund. Knæk og bræk.